Hej, mit navn er Kenneth Madsen, og i dag vil jeg gerne fortælle jer lidt omkring irriteret tyktarm, eller IBS, som står for Irritated Bowel Syndrome. Irriteret tyktarm er ikke en sygdom. Det er nærmere en række forskellige symptomer, som man har puttet ind i den samme kasse. Det er forskellige symptomer fra vores mave-tarm-system af, og det er en tilstand, hvor der ikke kan påvises noget medicinsk. Når man bliver undersøgt ved lægen. Det vil sige, når man har været ved lægen, og man har fået foretaget forskellige tests, det kan være en blodprøve eller diverse kikkertundersøgelser, så har man ikke kunne påvise, at der er noget galt. Dermed er det ikke en sygdom. Det er en tilstand, som der er rigtig, rigtig mange danskere, der er plaget af. Omkring 10-20% af den danske befolkning har faktisk problemer med irriteret tyktarm. Og det er en tilstand, hvor der egentlig er en inflammation ind omkring tarmen, men det er ikke i samme grad, som der er ved de mere kroniske tarminflammationer, som f.eks. Morbus Crohn og colitis ulcerosa, som også er en autoimmun sygdom. Det er det her ikke. Symptomerne på irriteret tyktarm kan være rigtig, rigtig mange, men ser man dem sådan lidt opfra, så er det typisk reflux, sure opstød eller halsbrand. Det kan være oppustethed. Det kan både være i den øverste del af maven, som typisk kan begrænse vores vejrtrækning, typisk lige efter man har spist. Det kan også være oppustethed i den nederste del af maven, hvilket kan få en til at se helt gravid ud, og så kan det faktisk være svært at lukke bukserne. Det kan være diarré, det kan være forstoppelse, og der er flere forskellige symptomer, men det er sådan de mest kendte dem her. For at kunne gå ind og forklare lidt omkring årsagerne til irriteret tyktarm, så skal vi lige først hurtigt gennemgå, hvordan fungerer mave-tarm-systemet. Og det starter helt op fra vores mund, tænder og kæbe, hvor vi starter den første nedbrydning med tykmaden. Derefter føres det via spiserøret ned i vores mavesæk, hvor nedbrydningen fortsætter. Det sker ved hjælp af de her store muskelsamtrækninger ved mavesækken, og så den mavesyre, der ligger nede i mavesækken. Mavesyren har blandt andet til opgave at dræbe nogle af de bakterier, som kommer med føden ind. Når det løber videre herfra, så løber det ind i vores tolvfingertarm, hvor især optagelse af fedt og salte sker. Videre fra det, så kommer vi ind i vores tyndtarm, hvor det meste af næringen bliver optaget, så det er mineraler og vitaminer med mere. Derefter så løber det ind i vores tyktarm over i højre side, og herfra, jamen der vil det egentlig være en flydende masse, der kommer over i tyktarmen, og den skal vi have samlet lidt til en lidt mere fast form. Så det er tyktarmen, der nærmest drænerer mavetarmindholdet, der kommer over og samler det, som det vi kender som afføring, når det så bliver ført over i endetarmen og så det sidste ud. Det er sådan, det bør fungere. Og normalt set, jamen, så skal man på toilet typisk en gang om dagen, og der bør ikke være noget oppustethed. Så hvis man afviger fra det, jamen, så kan det godt tyde på, at der er nogle problemer med det. Hvis vi så skal kigge på årsagen til, at der kan være irriteret tyktarm, jeg har valgt i dag at fremhæve to. Først så skal vi snakke om den neurologiske årsag til det. Neurologisk set er vores mave-tarm-system reguleret af det, der hedder det autonome nervesystem. Det autonome nervesystem består af to dele, det vi kalder sympatikus, som er kroppens naturlige stresssystem, og parasympatikus, som er kroppens naturlige afslapningssystem. Og det er balancen mellem de her to systemer, som regulerer vores mave-tarm-system. Og det vi kan gøre med osteopati, det er, at man kan gå ind og hjælpe de her områder til at fungere bedre, der hvor de her autonome signaler, de udspringer fra. Og der er lidt forskellige områder. Først så har vi nakken, eller helt op i kraniet, hvor vi har vores vagusnerve, der udløber fra. Vagusnerven udløber herfra og løber ned på vores hals og løber ind til vores organer, langt de fleste, alt lige på nær den sidste del af vores tyktarm over i venstre side. Det vil sige, at den har lever, den har mavesæk, den har tyndtarm og tolvfingertarm og mere endnu. Det regulerer den. Den sidste del af vores tyktarm er reguleret ned fra vores korsben af. Det vil sige, at vores parasympatiske nervesystem det udspringer op fra vores kranie og ned fra vores korsben af. Og det betyder altså, at har man problemstillinger omkring kraniet eller nakken, øverst i nakken, så kan det forstyrre signalet ned til vores mavetarmsystem, og det kan også gå den anden vej. Det samme er gældende hernede. Har man problemer med at blive ordentligt tømt, for eksempel når man er på toilet, eller man føler sig sådan helt anspændt over i venstre side af maven her, så kan det være, fordi der er et problem hernede omkring. Et problem kan være, at man har haft et fald på området. Hernede der snakker man typisk fald ned på ballen eller ind på halebenet, kan give mavetarmproblemer.
et slag på nakken, enten en hjernerystelse eller piskesmæld, kan faktisk også godt gå ind og forstyrre det på den måde. Så det er parasympatiske nervesystem, den her afslapning. Det lidt mere stressbetonede nervesystem, sympatikus, det udspringer fra store eller fra hele vores brystryg og den øverste del af vores lænd. Så det betyder altså, at man anspændt eller låst i den midterste del af brystryggen her, jamen så kan det også forstyrre signalet ind til vores mavetarmsystem. Og omvendt set, så kan en problemstilling herinde gå ind og give spændinger her i ryggen. Så det er sådan meget den neurologiske forklaring på det, altså problemstillinger med vores rygsøjle sådan helt generelt. Det er meget den neurologiske komponent. Den lidt mere, den anden årsag, jeg gerne vil fremhæve, det er en vaskulær årsag. Når vi snakker det vaskulære til tarmene, så betyder det den blodgennemstrømning, der er til og fra tarmen. Og jeg vil gerne fremhæve det blod, der skal væk fra tarmen, altså det veneblod, som kroppen bruger til at transportere næringen ned fra tarmene af, over til leveren og videre op til hjertet. De her blodkar, de løber igennem noget, der hedder et mesenterie. Og mesenterie er en slags buhinde fold, der ligger inde i maven. Hvis man sammenligner det med, at man har en ballon, og man tager en hånd og skubber den ind i ballonen, så danner det sådan en slags hinde rundt om hånden her. Det vil være mesenteriet, hvor min hånd er tarmen, og ballonen er bughinden. Så igennem det her rør, der kommer, der løber blodgennemstrømning og nerveforsyning ind til vores tarm. Hvis det på en eller anden måde bliver for anspændt eller for stramt ved, at vi for eksempel sidder for meget ned i løbet af en dag, jamen så kan det faktisk begrænse kroppens tilbageløb af det her væske, og det kan blandt andet give sådan noget som oppustethed. Derudover så kan der være et problem omkring vores mellemgulv herinde, fordi blodet det skal fra tarmene af over til leveren og videre op til hjertet. I den proces her, der skal det løbe, for det første skal det løbe mod tyngden i de timer, vi er oprejst i løbet af en dag, og det skal også løbe uden hjælp fra veneklapper. Men det der mener jeg, at ude i vores arme og ben, der har vi de her veneklapper, der hjælper blodet opad. De er ikke inde i vores torso, så blodet det kan altså løbe begge veje. Så er man for anspændt i den del her, kan det altså begrænse blodets tilbageløb op til hjertet. Derudover så kan man være for anspændt i sin brystkasse, altså man kan simpelthen være for stiv i forhold til at kunne bevæge sig i det her plan. Og det kan give lidt den samme problemstilling, at væsken simpelthen har svært ved at trænge op. Det er sådan de to klassiske årsager, som man typisk ser. Behandlingen indebærer så naturligvis, at vi skal have undersøgt hele kroppen for at finde ud af, er der en problemstilling oppe i nakken, er der noget omkring brystkassen, er der noget omkring brystryggen, er der noget omkring lænden, er der noget omkring haleben og korsben og bækken generelt, og er der et problem lokalt inde ved det enkelte organ. Så ved at undersøge kroppen helt igennem, så kan man finde ud af, fungerer det neurologiske komponent og fungerer det vaskulære komponent. Og gør det, så sker der typisk rigtig gode ting for fordøjelsessystemet, når man får det til at fungere igen. Der er naturligvis også nogle rigtig vigtige komponenter i forhold til kost og motion og sådan ting. Jeg har i den her video dog lige valgt at fokusere på de andre ting. Tak fordi I så med, og jeg håber, at det giver mening.